ved, hvad jeg skal gøre af mig selv. Så jeg bliver mere nervøs, end du gør i sidste ende, faktisk. Det er noget, at skulderklapper på Forat Kæseren sidder og ruder det sammen. Nej, røvhuller. Nej. Forpulede pikhoveder hele munden, mand. Fuck ja. Nej. Jeg har ikke tid til at rydde det her om. Idioter. Det går igen. Tak skal du have. Tillykke. Jeg har ikke fødselsdag. Ja, det er Davids fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han har ønsket sig. Med dejlig chokolade og kager til. De har taget fejl af datoen. Men David, Er du ikke glad? Nej, jeg tænkte, jeg skulle spille manager til alle de gaver, du har fået. Det er jo gaver. Lå. Men hvor det for godt, at det Nej, det er helt rent. Det er sindssygt. Fuck, dårligt. Ja, det er jo faktisk. Jeg filmer dig lige lidt. Fucking pikhoveder. Ja, her er rødvin.